Hej alle sammen, og så er vi her så igen med episode 3 fra Let's Play Minecraft Survival, og vi var i gang med taget, og det var blevet sådan nogenlunde ordentligt færdigt. Og nu skal vi have lavet den mine. Jeg har tænkt mig, at jeg vil have lavet mine her, for jeg skal nemlig ikke bygge. Det skal ikke være en del af min base, men vi fik i hvert fald bygget tag, og vi har fået bygget. Det skal lige være en tak længere, har jeg lige opdaget. Fuck noget lort. Nej, jeg fandt bare den der side, så skulle det vist passe. Ja. Okay. Vi skal lave en mine, fordi at vi mangler nogle stigende ressourcer, så vi kan hugge alle de her træer ned. Og så skal vi lige fjerne den der side der. Det ser rimelig dumt ud, nemlig. Okay. Men det ser rimelig ordentligt ud, det her. Og det er den der side, der vi bare skal fjerne bag med nogle lang tid i hvert fald. Hvor fanden er det mine ting henne? Ej, hvor fanden er det mine ting henne? Jeg stikker til alt muligt shit. Nå. Det må vi lige skaffe igen så. Nå ja. Det var fordi jeg kom ind på serveren, og så var jeg død. Det er derfor. Så jeg så mistede alle mine ting, og nu skal jeg lige skaffe dem igen. Det var der jeg lukkede ind på min server, så står der lige pludselig et skelet. Og skyder mig, og jeg havde de der meget lidt liv der, og så døde jeg. Så kunne jeg ikke nå at få mine ting tilbage, for jeg skulle til at finde det her sted. Så ja, vi er så startet på ingenting niveauet igen. Kæft, det er irriterende egentlig. Vi havde så meget, som vi kunne bruge. Det var det der skelet der nakkede mig. Ej, det var det sikkert ikke, men... Og vi skal lige have lavet et par stik smuld. Så laver vi lige 2 våben. Og tid til at slå til. Oh my god! Hvad med at slå mig lige en spade? Spade til skidesprætter i hvert fald. Monsterjæger, sådan. Men først og fremmest så skal vi lige ned mine have skaffet nogle ressourcer. Så kan vi så gå i gang med huset igen bagefter med de her få ændringer der vi lige skal have lavet. Men nu skal vi i hvert fald i gang med minen. Og så skal vi hugge træ igen bagefter. Hvor lyder det godt nok spændende. Ej, hvis man har en fed base, så skal man også gå med for det. Man skal skaffe mange ressourcer, man skal skaffe alt muligt shit, før man kan gå i gang med at få en ordentlig base. Jeg går lige sådan her. Så der. Jeg skulle måske have lavet en skål, men jeg gider ikke til at gå derop igen. Vi skal i hvert fald bare have hugget en masse sten, det er i hvert fald lige målet lige nu. Så vi også håbe, vi finder noget kul, og bare noget hen ad vejen, vi kan bruge. Vi bruger også lige de her træpickaxes op, det var vist... der var noget min. Og røde svampe. Jeg tror det er dumt, jeg går derned, fordi jeg ikke har nogen fakler. Men det kan vi... Nej, jo, vi skal altså lige op og have en... Jeg var en crafting table her ved mine, så er jeg fri for at se om jeg gå 10.000 km for at hente crafting table. Okay, skal vi sådan der. For at hugge kul lidt hurtigere. Og hvad var det så? Nå ja, vi laver lige nogle sticks til det her kul. Fordi jeg kan sgu ikke rigtig se noget ned i de her miner, der ikke kommer her nu. Okay. Og jeg var... Jump! Ui! Tager lige et stykke kul, og så får vi lige lavet en fakler. Men vi kan sgu, hvis I ikke kan se noget. Og så kan I se noget. Så skal der bare mines igennem her. Nede lige pt. Og der er røde svampe. Ej, hvor er det dejligt. Der er en lille svampefarm. Jeg kan bare høre de der skeletter der bare venter på at dræbe en. Godt, jeg skulle noget mere træ hernede.
Så vi kan få lavet lidt flere fakler. Vi skal i hvert fald have minet igennem hernede. Og lad os håbe på, at vi ikke støder på nogle creeper, der var noget jern. Superman. Og det, altså, det var ikke sådan en som et Superman i kamp. Super til fandt jern. Okay. Det er sikkert ikke nok fakler, så vi laver nogle flere. Man kan ikke få for mange, nej. Så slutter den der vej, så må jeg se. Skal jeg lige røde svampe med, fordi det kan man sgu altid bruge. Noget svampesuppe. 2 forskellige veje. Jeg må lige se 2 fakler her, for ellers så finder jeg igennem igen. Kæft, det er dejligt med noget kul. Lige hvad man skal bruge til... Jeg ved ikke, jeg tror min mus skal være... Eller min mus, hvad fanden snakker jeg om? Min bog, den skal være lavet af de der bricks der, altså smooth stone, og så de her bricks der, man laver stone bricks, tror jeg ikke det var. Dem skal min bog, dem skal de være lavet af. Jeg synes det er nogle mega fede sten, og jeg synes bare det er så awesome. Og de er helt vildt fede at bygge med sådan, og jeg kunne lave alle mine hus med det, men det passer, det der hus, der er lige i gang med at lave, det passer skam ikke lige til det. Så jeg skal lige bruge de her træ, bygge så op. Den er lort. Kæft, der er også meget kul her. Så er vi allerede på 31 styks. Kæft, jern, mand. Ej, jeg elsker det. 8 styks jern allerede. Det er genialt. Og mere kul. Lige derovre jeg vil have det. Så skal vi i hvert fald ikke... Vi er ikke på kulmangel lige nu i hvert fald. Det kommer vi sikkert på et eller andet tidspunkt. Så er der også mere kul herinde. Hvor er det awesome. Awesome sauce. Det er så vist også det kul der herinde. Hov for vi hader vand. Så det gider jeg virkelig ikke til lige nu. Det er vand, jeg hader virkelig at arbejde med vand bare. Og sådan det er det der uendelighedsagtige noget der, hvor man skal sætte sten over det hele. Det gider jeg ikke til lige nu. Det kan jeg kun, når vi sådan virkelig på kulmangel. Så kan vi tage derind. Og det er jeg i hvert fald ikke nu. Men vi håber i hvert fald, at den er mine her. Og fordi det er rigtig sjovt at huske mine. Den er ikke på peaceful, vel? Nej, det er på normal. Super. Det er også sejt, jeg spiller mest på normal. Den der, den er lort. Ej, det er det faktisk ikke, fordi når vi ikke har mere fra sten tilbage. Og så. Det så ikke. Kæft, der er meget kul. Jeg glæder mig til at bruge den her op, fordi den er pisse elendig, den her træøkse. Jeg skulle aldrig lave 2. Men det er for sent nu. Nu bruger vi den op. Jeg har ikke regnet. Hvorfor har jeg egentlig ikke regnet med, at der ikke var nogen sten? Fordi det er det, der er allermest af. Op på Nobo. Nå, men kul er der fandme noget her. Det mangler vi sgu ikke. Oh my god. Så stod man også lige på noget gravel på sin vej. Var det godt nok hyggeligt det her? Stod lige på lidt gravel. Oh my god, er vi oppe på 64 stykker i en stack? Oh my god. Det er vildt det her. Nu er det så nu jeg ikke kan stå på nogle monster der dræber mig. Ja. Ja. Hvad er det? Nej. Ikke kun det mere. Hvad er det den? Nej, der var også en anden vej. Og der er mere kul. Og mere. Nå, er der lige noget i den her mine?
Men man kan sgu ikke få for nok. Det kan man ikke. Man kan ikke få nok kul. Men på den tidspunkt, så mangler man kul. Lige meget hvad, så mangler man lige noget kul. Okay, vi gør lige sådan her. Og for satan med det. Skelet. Ja. Okay. Der tager vi ikke lige hen lige nu. Selvom det så ud til at være noget vildt spændende derovre, det gjorde faktisk. Jeg tager lige det her jern. Og så tror jeg lige, at vi laver nogle tools ud af det her. Okay, hvor var vejen op? Det var ikke her. Var det ikke bare så et hul i jorden eller noget? Jeg ved ikke, jeg aner ikke, hvordan det kommer op. Nu er det op, nu er det op. Okay, hvor fanden var det, jeg kom op den? Det var lige her, ja. Og det er ved at blive mørkt. Og der er en spider derovre. Okay, vi skal få en vej op for det her lort, så jeg skulle tage min seng med. Min lille cobblestone trappe ned her. Jeg må lige gå op og få lavet en chest hurtigt. Okay. Jeg kan sgu lige nå at lave en under nogen der opdager med ham. Propper lige alle ting hernede i. Der. Undtagen det der så. Så skal vi op til vores seng. Oh my god! Jeg vidste det her, det ville ske. No! Stop! Taktik! Ej, nej! Fuck spider! Nå. Og der døde vi. Og vi tager sengen med og løber. Min taktik. Hver gang. Jeg vil ikke dø! Nej! Undskyld, hvis I ikke kan se noget her. Men jeg er lige i en... Fuck. Jeg er i en frygtelig fejl lige nu. Det må I seriøst undskylde det her. Det er jo slet ikke meningen, det skulle ske. Undskyld alle sammen derude. Det må jeg seriøst undskylde. Og så er der morgen. Og lad der blive lys. Wow, det der, det var for risikabelt. Og dig der, dø mand. Ja. Tag den. Vi skal seriøst gøre noget ved det her problem. Det var blevet for sent, det var. Okay. Det var så godt, jeg havde noget at... Jeg var lige lidt pro der. Ej, det var jeg faktisk ikke. Jeg failede sygt. Okay. Ikke mine lyder lige nu. Okay, vi skal have ordnet den der fejl på huset. Så vi skal have det der og det der. Og dem der. Sticks. Og så... Det der. Dem laver de to, for de skal også have noget træner. Vi skal også snart i gang med muren rundt om. Det der, det er ikke main base i hvert fald. Det skal det ikke være. Hvorfor begynder jeg at træ, hvis jeg først har lavet fikset basen? Det var den her side, der var problemet, var det ikke? Der er en creeper deroppe. Jo, det var den der side.
Den må vi lige fikse. Der er sådan en forhave rundt omkring. Hvor er den nu så? Ej, det er det faktisk ikke, jeg hader for. Indtil når man skal lave sengen. Det er jo det, jeg ikke kan lave svindekæd. Fordi jeg ikke har nogen crazy. Ved du, den der creeper ved? Det finder jeg ret ud af. Åh, græsser. Nu er væk. Vi skal også have lavet den farm der snart, fordi vi skulle ved at mangle noget mad her. Lad os få lavet nogle fakler. Huset er fuldendt. Næsten. Okay. Vi mangler lige de der praktiske ting der som guld og... Det kommer. Den er mine. Den skal vi ikke lige have dækket til lige nu. Vi skal lave alt det her syge noget først. Vi tager vores ting med. Også kisten. Nu flytter vi hjem. Jeg vil gerne have lavet mine inde i mit hus. Altså det der hus der. Jeg vil ikke have den derude, fordi så har vi også en mine inde i vores minehus her. Øj, det var her døde. Fik vi også alle de ting igen. Der er lige lidt rodet her i min inventory, men fuck det. Så er det kun det her, vi skal bruge. Jeg tror også, vi skal runde af for det her afsnit. Vi ses, gutter og gutinder, og jeg håber, I vil følge med i mine videoer. Vi ses alle sammen.